Sten Stig Lommer, født 26. august 1960 i København, er en dansk skuespiller og teaterchef. Han er søn af skuespilleren og teaterchefen Stig Lommer og skuespillerinden Lone Hertz. Blandt hans opgaver på film TV kan nævnes Barndomsvennen i novellefilmen Pigen med de grønne øjne, 1994, og Uffe Spage Andersen i Alle tiders nisse, 1995. Mest kendt er han nok for sin rolle i Ørnen, 2004-06. Sten er desuden fætter til Anders Peter Bro, Nicolas Bro og Laura Bro, som alle er uddannede skuespillere. Han er siden 2004 teaterchef på Grønnegårds Teatret.